Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vi er lige i gang med et rave, som vi også var i forrige video, men jeg blev lige nødt til at stoppe videoen. Og så bare lave en ny en på grund af, der var ved at løbe ud af tid. Så, men nu kan vi lave en mere, og jeg håber vi kan overleve på grund af det, vil gøre mig rigtig glad. Og så kan vi klare rave 30. Jeg tror ikke, jeg er kommet videre end 26 faktisk. Så det er min rekord. Og jeg har hende der, som der healer mig. Det er en rigtig stor hjælp. Faktisk hende der gjorde så, at jeg kunne gøre det. Så ja. Jeg blev så rigtig glad, når jeg fik den, på grund af, at jeg har set nogle YouTubere spille det her. Og det var rigtig sjovt. Som for eksempel Mr. Spyplant, hvis I kender ham. Han har også spillet det. Og han er rigtig god til det. Så tænker jeg egentlig bare lige, vi kan godt klare de her raves, tænker jeg. Jeg tror, jeg skal heal lidt her. Bare sådan op til 1000. Jeg kan godt rebuff nu, men jeg venter lige. Til jeg på grund, jeg skal også lige have noget med liv. Så jeg tænker, jeg rebuffer bagefter, jeg lige hurtigt har jeg lige hurtigt har nu færdig med det her rave. Og det er sidste rave? Nej, okay, hvis jeg klarer rave 30, som der er den næste, så kan jeg have klaret min quest. Og det bliver rigtig godt. Jeg skal bare klare den her bane, men det kommer til at blive rigtig svært. Nej, nu bliver det svært. Nej, jeg tror lige, jeg venter her. Så det kommer til at blive rigtig svært. Nej. Jeg ved ikke, om jeg kan klare den. Hvis jeg lige samler, så kan jeg ligge sådan der. Og bum, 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 kom. Wow, det var meget tæt på. Så gør jeg lige hurtigt. Først sådan der. Og så bruger jeg den her. Og så svinger jeg bare med sværd så hårdt jeg kan på dem. Ja, jeg klarede den! Jeg er så glad for, at jeg klarede den. Så skal jeg klare Rift 40. Men det var her Drill Master, så kan man gå ind, så skal man lige klare 5 Braves, og så kan man, vinde, og så kan man få lidt mere liv. Og det vil jeg selvfølgelig gerne have. Og det kommer til at hjælpe mig rigtig meget, hvis jeg får alt det liv. Jeg tror, man får 1000 mere eller sådan noget. Og det er ret lidt, som I kan se. Skal jeg lige hurtigt samle alle og bruge mit tryk på E. Det lader det så godt ud. Okay. Og så var det sidste. Så fik jeg lidt mere liv, tror jeg. Så rebuffer vi. Og så er jeg level 1 igen. Men nu har jeg så kan jeg lige hurtigt få level op. Så går jeg lige herover, så tænker jeg, når vi har klaret det her rave, så tænker jeg, at jeg slutter videoen.
Men vi skal jo først lige nogle par levels. Der var 7 levels, 12, 16. Det kommer til at blive en god runde. Der kommer bare rigtig mange level ups. Og så er det egentlig bare med at level alt det her op. Rigtig meget level. Okay, allerede 1000 liv. Så det er godt, at vi lige har fået så meget liv på så kort tid. Men jeg tænker lige, vi kan dræbe dem her. Det var et slag. Jeg stopper, når jeg kan rebirth, tænker jeg. Men jeg skal også i ret høj level. Bum. Så hvis jeg nu lige samler alle, så laver jeg lige mit specielle. Ligesom jeg kalder for Eskild Special. Og bum! Men klokken... jeg kan ikke rigtig lave flere videoer i dag, men der kommer flere op i morgen. Okay, jeg er level 40. Hvis jeg nu bare tager rigtig meget liv, så jeg har 20 tilbage. Og så opgraderer jeg det her, så jeg kan også få rigtig meget styrke. Sådan der level 20 i styrke. Nu skader jeg 94. Men jeg tænker bare lige, at jeg skal op og den, som der skal være i parentes, den skal op på 50, som der er den her. Så den død. Men jeg tænker bare, at vi sådan skal... Når vi lige kommer i level her,